La commission européenne. Bonjour. Could I have a speak to Miss Ritt Bjerregaard, please? Virgo. Hanne Henriksen. Ja, goddag. Mitt navn er Espen Thoresen. Er Ritt Bjerregaard til stede? Hun er på kontoret, men er optaget af møder. Kan jeg bare give en besked? Ja, hvad drejer det sig om? Det dreier seg om bare en takk for siste hilsen fra noen nordmenn. Hilsen fra nogle nordmænd. Ja, og det er Hjallis. Hvornår har hun været sammen med jer? Det var forrige uke. Hun kan lige huske oss. Sidste uge. Ja. Og navnene? Ja. Hjallis. Hjallis. Ja. Ja. Rimi Hagen. Hvad for noget? Rimi Hagen. Rimi Hagen. Var det jer, der var oppe og lave interview? Nej. Nå. Nej. Hvor mødte hun jer henne, hvis hun nu ikke kan huske det sådan lige? Hun mødte os på det sted i recessionen på EU-parlamentet. Ja vel så. Ja. Wenche Foss. Hvad siger du? Wenche Foss. Det er navn på en dansk pige. Wenche Foss. Wenche Foss, ja. Ja. Okay. Og Jan Petter Askvold. Hvad siger du? Jan Petter Askvold. Jan Peter Osvald. Askvold. Osvald. Og Leif Hagen. Leif Hagen, ja. Ja. Og Torbjørn Berntsen. Og Torbjørn Berntsen. Berntsen. Yes. B-A-H-N. Hva? B-A-H-N. Ja, og Nils Gaup kan du ta med. Hvad siger du? Nils Gaup. Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Niels. Ja. Og Gaup. Niels Galp. Ja. Jamen, jeg vil da gerne hilse hende fra alle disse her mennesker. Ja, og Thor Heyerdahl. Er der flere? Ja. Jamen, ved du hvad, det er næsten for meget Ja. at skrive ned. Men plus os alle sammen. Ja, Ja. men det skal jeg gøre. Ja, og vi ses næste uge. Og I ses i næste uge. Ja. Tak skal du have. Ja, selv tak. Bye bye.